velkomst til dig, Lars Sørens. Vi glæder os til at høre din fortælling, som jo er meget personlig og med mange udfordringer som aktiv pensionist. Vi regner med en kaffepause efter 45 minutter. Og så synes jeg, at vi skal starte med at synge nummer 174. Frihed er det bedste guld. Tak for invitationen. Tak for velkomsten. Jeg har glædet mig til at komme op og se det her. Jeg skulle fortælle jer lidt om det liv, som er blevet mig til del. Se, nogle af jer tror jo, at jeg er sådan en rigtig vaskeægte Esbjerg-dreng. Men det er ikke, nej. Der må jeg skuffe jer. Jeg stammer faktisk fra Østkysten, fra Koldingegnen, lidt fra et lille fiskerleje, der hed Frydenborg. Lå helt ud til Lillebælt, hvor min far var bundgarnsfisker. Stor, stolt, stærk mand. Jeg så meget op til min far. Jeg ville gerne være fisker, ligesom han.